Humle med og fumle tog, lille ti og bæk. Kom med så. Det er dåsen med Askes boller. Ja, nu skal I... Sådan. Ja, så. Nu kommer jeg, kylling. Og det er der ingen kunst i. Kommer slet ikke noget. Ej, altså. Kylling, du behøver da ikke at blive så sur. Ja. Kylling. Vil du ikke godt nok lege, du en kylling, baby, hva' kylling? Altså, kylling! Hører du slet ikke efter? Der er en rigtig høj baby i en stol og med ble på. Prøv lige at sætte dig ned. Nu skal jeg fortælle dig noget. Jeg er så høj. Jeg er faktisk dobbelt så høj som dig. Ja. Nå, lille gylde baby. Ja, skal du have en lille ble på? Ja. Skal du have en af Askes boller? Ja, det vidste jeg godt, du kunne lide. Så. Bolle. Ups. Ja. Lille baby, så spiser jeg bare selv denne. Los angelita.